Helsingør Citykort, det er et loyalitetskort. Et kort, som underbygger de butikker, som der er her i Helsingør, ved at man handler i Helsingør, og man har sit loyalitetskort, som man kan få udleveret de steder, som der nu er kommet med i den her ordning, der har man muligheder for at få noget rabat. Rabatten den ligger fra 3-15%, og det gør jo så, at man kan gå ind på nettet, eller man kan gå ind på sin iPhone og se, hvad er det, de enkelte butikker giver rabat. Og her bag på kortet, inden man registrerer sig, der kan man altså gå ind og søge de her oplysninger. Og så har man altså muligheden for at bruge de point, som svarer, et point svarer til 1 krone, og dem kan man altså bruge rundt omkring i de butikker og de kulturinstitutioner, som er med i den her ordning. På nuværende tidspunkt kan man ikke bruge i alle butikkerne, men efter vi har lanceret det, der kan vi se, at der er flere og flere butikker, som ringer til os og siger, at de gerne vil være med i det. Så inden måneden er ude her, så regner jeg med, at vi har omkring 70-80 butikker og andre kulturinstitutioner med i vores kort. Og fremadrettet er der ikke nogen grænser for, hvem der ellers kan være med, så længe det har noget at gøre med Helsingør City. Man har mulighed for at hente det i de butikker, som der er med i ordningen, og den koster ikke noget. Så det er bare at gå ned og bede om sådan en, og så kan man så udfylde det inde på hjemmesiden, og deraf så er kortet til at bruge. Og der skal kun gå 1 bankdag fra der, hvor man har fået sine point, til at man kan bruge dem næste dag. Bonus er for eksempel, at hvis det er, at man kommer ind hos mig og køber for 1000 kroner, og jeg giver 10%, det vil sige, at man får 100 kroner i bonus, og de bliver kørt ind på kortet. Det bliver bare kaldt point, men da 1 point er lige med 1 krone, så er det 100 kroner, man får ind på sit kort, og det kan man betale med. Man har en strimmel her, som viser, at den nederste, der optjener man pointene, og når man gerne vil betale med det, så vender man det om, og man får sin egen personlige pinkode, og der kan man så betale med det. På samme måde, som man betaler med vores gavekort eller med et dankort. Jeg håber, at vores kunder bliver mere loyale over for de her butikker, der er med. Og vi vil også meget gerne se en del svenske kunder, og vi vil også gerne se kunder uden for kommunegrænsen. Det vil vi meget gerne. Og det skal så være med til at øge opmærksomheden på Helsingør City og styrke detailhandlen i Helsingør. Hvordan er kortet kommet i stand? Vi er med i et samarbejde omkring noget, der hedder Shop i City, som er 10 byer i Danmark. Og i marts måned, hvor på vores generalforsamling, fik vi fremlagt det her projekt af det firma, der hedder Spar Express, som vi forvejen arbejder sammen med omkring Helsingør gavekortet. Og jeg må indrømme, at ideen den fangede mig med det samme, og derfor har vi Danmarks premiere i Helsingør på det her loyalitetskort. Og de erfaringer, som vi gør her, det er selvfølgelig noget, de vil bruge i de øvrige 10 byer, når det er sådan, at det her er kommet helt på plads. Helsingør City Loyalitetskortet er et samarbejde mellem 3 parter. Den ene part, det er bankparten, der hedder Spar Express, som står for det rent administrative og sikrer, at alting er i orden. Det er blevet godkendt i Finanstilsynet. Den anden del er den tekniske del, det hedder Loyal Solution, som står for alt omkring selve kortets opbygning. Og de har været inde omkring forbrugerombudsmanden og fået hele vejen igennem godkendt de her ting. Den tredje part, det er Helsingør City, som skal sikre, at vi bevarer handlen i Helsingør og styrker den fremadrettet.